Velkommen til Wine Factory. Mit navn er Tobias Ligtin, og ved siden af mig sidder Mark Geerts Retsmand Jøns. Godt morgen. Goddag, Mark. Goddag, Tobias. Hvorfor er vi sat i stævne her i dag? Jamen, det er jo på grund af den her foran udseende flaske, som vi skal til at smage på. Det er jo, hvis man i hvert fald kvantitetmæssigt, det største i champagne. Ja, kvantitetmæssigt. Ja, der er ikke noget, der bliver produceret i flere altså flasker, end må I gøre. Og det er jo egentlig en fejl, at vi ikke har haft den på Wine Factory før. Det har Drinkworld så lavet op på og sendt os en flaske. Ja. Det er jo pænt af dem. Drinkworld, som Drinkworld er en online shop for primært champagne og spiritus, men og de gør sig i de kendte ting, altså. Okay. Kristal. Ja, de store navne. Store navne. Vi har jo nævnt mange gange før. Vi har selvfølgelig smagt den før, men det ligger rigtig lang tid tilbage. Som jeg har smagt den, og jeg tror, for et års tid siden. Du har smagt for et års tid siden. Bare blæret. Ja. Ej, men jeg tror, det her nok været det, hvad skal man sige, det faste referencepunkt, det som vi har refereret til flere gange, ja. Når vi har anbefalet, kan man sige, andre champagner. Fordi at Mouet, standard Mouet koster jo de her, hvad, små 300 kroner, som det koster, ofte på tilbud, op til nytår og sådan ting. Og vores, man skal sige, et af vores delmål har jo blandt andet været at ligesom vise nogle alternative champagnekøb, man kunne lave, og vi mener, at kvaliteten var højere. Så det her, det er faktisk en test af, jamen altså, er Mouet nu så, hvad skal vi sige, så dårligt, som vi går og siger, den er? For det har vi jo vitterligt sagt mange gange, at man skulle tage og bruge sine penge et andet sted. Ja. Så nu kommer vi en ordentlig analyse af Mouet. Præcis. Nu vil jeg lige angribe det her, du siger med referencepunkt. Ja. Fordi altså, man kan både sige ja og nej til, hvorfor at Mouet bør være et referencepunkt. Mm. Man siger, jamen, det er den største procent i champagne. Har du noget tal på, hvor meget den producerer 30 millioner flasker om året? Ja, det er mange millioner i hvert fald, ikke? Man kan sige, at hvis man producerer så meget, jamen altså har en større mængde, så går du tættere på, hvad gennemsnittet er i champagne. Mm. Hvis det så har noget bedre, så ligger det lidt over gennemsnittet, når du har en stor mængde. Omvendt kan man så sige, at hvis man ikke er særlig glad for det, så er det et skidt referencepunkt. Ja, men for mig at se, er det her det, som folk skal slå, ja, når de laver champagne. Hvis du laver bedre end Mouet, så er du eksistensberettiget. Ja. Ind på markedet, yes. Efter min mening, ikke? Og laver du noget, der er dårligere, så er du på ingen måde eksistensberettiget. Ja. Selvfølgelig med mindre laver noget til, jeg kan bedst lide den, du til 100 kroner. Ja, jeg kan godt lide det, du siger, at hvis man er dårligere end Mouet, så har man ikke nogen berettigelse, for så er der nogen, der kan lave det. Mm. Præcis. Og så du kan fås alle steder, vel og mere. Men hvad er dit referencepunkt, Mark? Det er vintage. Jeg tror, at Dødts. Dødts, ja. Dødts ligger i nogle samme prisleje, der laves langt fra lige så mange flasker, men du kan stadig få det stort set alle lande. Mm, glimmer det. Og det kan jeg godt sige. Ja, det kan jeg også godt. Ja, altså, jeg tror, grunden til, at Dødts og andre champagne ikke er referencepunkt for mig, det er fordi, at så tænker jeg meget på dem som en stil. Ja. Så tænker jeg bare på sådan stilmæssigt, går det i den her retning, og så har jeg svært ved at sammenligne med andre produkter. Mm. Men du kan selvfølgelig også sige, at Mouet stilmæssigt er den her reduktive, lidt lette, lidt friske stil, ikke? Altså, så det kan man heller ikke sammenligne med oxidativ stil, men stadigvæk har jeg en eller anden sådan... Så tror jeg sgu, vi... jeg kører lige lidt længere, når jeg håber, vi ikke den venter. Sådan. Vi kører? Ja. Kraften. Godt, Tobias, vi havde en lille teknisk uheld her. Ja, det sker før. Det sker før, det sker igen. Ja. Vi skal smage det her. Ja. Lad os prøve at dukke på det. Til, hedder. Ja. En næse, der ikke kan bidrage med meget andet end lidt ristet toastbrød. Mm-hmm. Ja, jeg synes faktisk, at det er positivt overrasket over næsen. Ja. Jeg synes, det dufter ret godt. Det, som du siger, eller som du leder ind til at sige, det er relativt simpelt. Du får den her sådan lidt bragt franskbrød, og du får lidt citrus, og måske sådan lidt hyldeblomst, lidt hvid blomst. Men jeg er faktisk positivt overrasket over duften. Jeg synes faktisk, det dufter behageligt. Ja. Der er klart en floral note i det også. Det. Mm-hmm. En sæk? Ja. Lad os prøve at smage på det. Mm-hmm. Relativt stor mus. Mm. Jeg synes, den er delvis cremet. Jeg kan egentlig meget godt lide det.
God friskhed. Det her det er et meget, sådan, meget frisk, også ret simpelt produkt, for du får ikke den her kompleksitet. Du får ikke en dybde i produktet. Det er meget sådan overfladisk og holder sig i overfladen. Ja. Det er utrolig nemt at drikke. Jeg synes, at musen synes jeg ikke er charmerende nok. Nej, jeg synes, okay. Den er lige en tand for meget harros, der er svært. Ja. Til jeg synes, at det er rigtig godt. Okay, ja. Det kan man komme ud over, man kan hælde et stort glas, som vi gør her, og så kan man lige køre den over en gang, ikke? Jo, jo. Og så kommer man lidt ud over det problem. Det er ikke det værste i verden, men det er ikke det, at lade til det her. Nej, nej. Det er lade til at blive hældt direkte i et by, og så drukke på en natklub af unge piger. Det er det. Altså, jeg synes også, at boblerne er lidt store, ja. og kan virke sådan lidt klodset, men jeg synes selv, at musen fornemmelsen faktisk er ok omkring. Ret høj dosage. Højt dosage, den får den virker lidt sødlig. Sødmen er der, og den dækker lidt. Du får ikke så meget andet. Der er en lidt nødet. Ja, men altså ikke den der oxidative nød. Det er mere sådan en friske hasselnød. Ja, præcis. Ja. Og det er positivt, meget positivt. Men derudover så sker der ikke så meget mere. Der er sødmen, der er næsten ingen eftersmag. Sødmen, den skjuler for mineraliteten, for kompleksiteten. Ja. Den kompleksitet, der måske være. Syren, ikke? Altså. Ja. Det er jo... Jeg er faktisk, nu siger vi selvfølgelig nogle negative ting, og det indgår også i analysen, men jeg er faktisk ret positiv overrasket. Jeg synes, det smager blødt behageligt. Selvfølgelig til de her cirka 300 kroner, som det koster, der jeg synes jeg ikke, jeg får value for money. Men jeg synes heller ikke, det smager grimt. Jeg synes faktisk, det er nemt at drikke, og faktisk ret lækkert at drikke. Ja. Ligesom jeg ville forvente fra en Cravante Bourgogne et eller andet til en 100 kroner. Eller... En 100 kroner? Måske endda 120 kroner. Stadig er fint. Jeg vil bestemt ikke være ked af det. Jeg er lidt ked af, hvis jeg skulle ud og give de her 289-300 kroner for. Ja, præcis. Det er for mad. Ja, det synes jeg også super. Så altså, i forhold til anbefaling, køb ikke. Ja. Pointmæssigt, 788? Ja, 87, vil jeg sige. 87 kan jeg godt komme med på. Ja. Det er utroligt simpelt, men det er også meget let drikkeligt, og egentlig, alle kan lide det. Jeg fornemmer ikke så mange fejl i det, nej, som jeg havde forventet faktisk. Altså, jeg synes ikke, der er bitterhed, jeg synes ikke, så, ja. Der er ingen fejl, det her, det er et produkt, man har godt kan finde ud af at lave. Helt sikkert. Helt sødt. Ja, faktisk. Så overraskende positivt, ja. For mig i hvert fald. Jamen, det synes jeg, ja. Jeg havde forventet, at jeg skulle være lidt mere efter den. Ja. Det er jo selvfølgelig også ved at sige, at det ikke er komplekst, okay. Men ja.